Velkommen til. Jeg hedder Tanne, og jeg skal til afsted til Sverige for at filme Skånes største elg sammen med min onkel. Jeg har aldrig set en elg før, men min onkel siger, at det godt kan lade sig gøre at finde elge i Skånes natur. Jeg er heller ikke vant til at begå mig i naturen overhovedet, så jeg er meget spændt på det. Min onkels store hobby er at fotografere vilde dyr, og jeg har tit spurgt ham, hvad der er så interessant ved det. Det har han lovet at fortælle mig senere. Nu skal jeg først afsted til Roskilde med toget, hvor han henter mig på stationen, og så kører vi sammen til Sverige. Jeg tror, vi kan herinde. Okay. Du har endnu ikke set elgen i år? Nej, altså jeg var deroppe på 14 dage siden, og jeg så den ikke. Der var heller ikke nogen friske elgspor, men de skulle være kommet nu. Det er jeg ret sikker på. Okay. Sikkert vejr, hva'? Godt nok dejligt. Ja, det er. Man må håbe, at det holder. Også deroppe. Ja. Nå, men det tager cirka 2,5 timer deroppe, så Okay. du kan bare læne dig tilbage og slappe af. Yes. Og selvfølgelig holde lidt øje efter dyr. Ja, det vil jeg gøre. Ja, du kører på båden. Okay, ja. Det kunne jeg jo ikke se. Ja, men jeg troede, du sad og sov. Nå, nej, det gør jeg ikke. Jeg lukkede bare lige øjnene et øjeblik. Jeg er lidt træt. Har du kørt på en tur? Nej, det har jeg ikke. Jeg har været i Malmø en enkelt gang, men der tog vi toget. Okay. Så jeg har faktisk ikke kørt på broen før, nej. Jeg har aldrig været på ferie her i Sverige, så. Nej, altså den ene gang i Malmø er den eneste gang, jeg har været i Sverige. Og jeg har aldrig været nordligere end Malmø. Så kan jeg bedre forstå, at du ikke kan se en el. Det er lidt svært at se en el dernede. Tror du så, at vi kan finde elgen i år, bare fordi du så den sidste år? Ja, altså jeg håber det i hvert fald, og jeg tror også på det, fordi det sted, hvor jeg så eltyren sidste år, for det første var det sådan et meget åbent sted, hvor man kan se langt, og for det andet så var der også nogle træer på stedet, der var fejet ganske kraftigt, og det var helt nye fejninger. Hvad vil det sige? Ja, det er eltyren, den gnider sin horn imod barken på træerne, så går barken af. Og den stod faktisk også ude ved et af de der fejetræer og stod og imponerede koen, som var efter, dengang jeg fotograferede den. Den stod sådan og sagde, hey, se hvor flot det er. Okay. Så det tror vi kan finde. Fedt. Nå, men hvad synes du ellers om det? Det der med at tage ud og lede efter dyr. Ja, jeg er noget spændt på det, for jeg har aldrig vant til at opholde mig i naturen. Altså det eneste jeg laver i naturen, det er måske at løbe en tur i skoven. Okay. Og det er ikke så altid. Jeg er aldrig i naturen længere tid ad gangen. Jeg kan aldrig finde på at sætte mig ud i naturen og bare sidde og kigge. Du er aldrig i naturen med dine venner og eller noget? observere. Jo, men vi kan da Kun godt... til koncerter? Ja. Roskilde Festival. Som så, ja. Nej, det er jeg egentlig ikke. Nå, nu var det ikke så længe inden vi er her. Okay, så må jeg holde lidt øje med elgene. Jeg tror, det var en solspæt, det der. Nå, det ved jeg. Den er lige på den anden side af træet nu, nu fløj den. Sådan der. Sådan, kan du se den røde? Den røde, den her på hovedet? Ja. Ja, sådan her har du sikkert heller ikke set før. Nej, det har jeg ikke. Kun jeg har selv. Tegnefilm. Ja.
Ja, så er vi her. Det ser da rigtig hyggeligt ud. Vi skal lige have sangen her væk. Det er den, der beskytter mig indbrud. Kan du godt se det? Ja, meget. Må vi se, om der falder fluer ned med åbner. Det gør du nogle gange om vinteren. Ja. Nej. Nej, heldigt. Du kan bare tage på badetøfler. Okay. Der er måske fodbold. Ja, lidt. Det er lidt mørkt også herinde. Ja. Ja, det er så køkkenet her. Okay. Et lille køkkenalrum. Ja, det kan man selvfølgelig godt se. Ja. Det billede er faktisk det er over 50 år gammel, og ja. Det viser, hvordan hytten sikkert har set ud for 200 år siden. Så gammel er hytten. Nå, må jeg prøve at tage den ned? Ja, det kan jeg. Ja. Ja, du kan se, det var før, at der kom plader på taget. Det er sådan nogle træstykker, man brugte til tag dengang. Okay. Du kan også se, det er før man malede træet rødt. Ja. Jeg ved slet ikke, hvordan det er behandlet, men det ser noget slidt ud. Ja. Det er så stuen. Ja. Og det var her, jeg havde tænkt mig, at du skulle sove. Ja, det ser fint ud. Men jeg starter lige med at tænde op, så du kan få det varme på. Okay, det vil ikke være dårligt. Nej, det er så Skånes største el, du har hængende her. Ja, altså det er det, jeg tror i hvert fald. Ja. Men det er den, vi skal finde. Vi kan lige prøve at tage den ned. Ja, det vil jeg gerne se. Det er det billede, jeg tog af Eltøen sidste år. Er det også det sted, hvor vi skal hen og filme i år? Ja, altså hvis den ellers, som jeg har talt om tidligere, stadig lever, så tror jeg, at det er der, den opholder sig på den her tid af året. Ja. Vi har nu været her i hytten i 2 dage, og det har regnet en masse. Vi har ikke set solen en eneste gang, og vejret har stort set ikke rigtig været, som vi gerne vil have det. Nu har vinden dog ændret sig lidt, så i dag vil vi tage ud på stedet, hvor vi regner med at finde elgen. Og det er altså første gang, vi tager derud, så det er derfor, at jeg er udstyret i fuld camouflagetøj. Herunder har jeg varmt skitøj og uldent undertøj i flere lag, for at kunne holde varmen, fordi vi skal sidde stille meget længe og vente på, at elgen forhåbentlig dukker op. Er det noget, vi har glemt? Det tror jeg ikke. Hvad skulle det være? Skjulet måske? Ja. Karl er nu ved at hente de aller sidste ting, og så går det løs. Hvad kommer du med der? Ja, det er lige det sidste. Men jeg tror du skal bare sætte det ind, fordi vi har en lille smule travlt nu. Vi har nu opholdt os i hytten i 2 dage, og vi er nu på vej ud mod det sted, hvor elgen forhåbentlig opholder sig. Vi har iklædt camouflagetøj, for at vi ikke bliver set, og vi har ikke rigtig noget mad med eller drikkelse, for den må heller ikke lugte os. Og jeg har ladet mig fortælle, at elgen har en rigtig god lugtesans, så det er mere at være forsigtige, når vi kommer derud. Grunden til, at vi først tager herud nu, er, fordi vejret ikke har været optimalt. Men vinden har nu ændret retning, og derfor håber vi også på, at vi kan nærme os, uden at blive set, hørt eller lugtet. Nu er vi så kommet herud til skoven, hvor vi står med fuld oppakning. Og her har jeg så mit sæde, der kan klappes ud til sæde og ryg. Vi har dog lige fundet ud af, at vi har glemt kikkerten og en anden meget vigtig del, nemlig mit skjul. Det jeg skulle gemme mig bag. Men vi har vurderet, at vi har camouflage nok til alligevel at forsøge at bevæge os ind og se, hvad der dukker op. Så må vi huske skjulet næste gang, vi tager herud.
op, så du kan finde nogle friske ellort. Nå, ja. Jeg fandt kun nogle gamle ude i. Er de store? Du kan se, der ligger nogle der. Det er så lorte. Ja, Ellelorte. det er ellort. På svensk så kaldes de elblommer. Altså elblomster. Nej, blomster tror jeg det er. Blommer er blomster. Ikke elblommer. Men man kan også, der er også nogle tyskere, der køber dem faktisk. Så kommer man dem i et glas, og så køber de den. Nej. Hvor er det tysk? Ja, det kan godt være. Men de er fra sidste år. Altså, de er ret gamle. Den er også helt hård og sådan. Det ligner inden for en kalv. Den er ikke ret stor. Jeg forstår bare ikke, hvorfor det er sådan nogle kugler. Ja, sådan er det typisk for hjortedyr. Altså, at det er en kugle, de simpelthen laver. Det de siger, det er, at store elle, store lorte. Og små elle, små lorte. Har du styr på vejen, eller hvad? Jeg kan se den der pind. Det eneste, jeg kunne være i tvivl om, det er, om det er den vej, eller den vej. Nå, den pind der. Ja, det er den, jeg har lagt i træet der. Ja, den peger 2 veje. Normalt vil vi komme dernede fra. Så vi skal den der vej. Skal den vej? Okay. Ja, det mener jeg. Nej, Karl, nu må du lige. Du skal ikke fare vild herude. Det er ikke så meget hjælp. Nej, det er den her vej. Det lyder ikke overbevist. Nej, det er det sådan nok. Ja. Okay, nu har vi i hvert fald fundet den igen. Ja. Så det var på den modsatte vej. Vi skal den der vej så. Jesus Christ. Nå. Ja, det var det sker. Ja. Det kan være lidt at finde vej herude. Ja. Hvordan regner det med, at vi skal finde hjem, når det bliver mørkt? Ja, jeg skal nok kunne finde tilbage. Det var bare lige en lille tips. Nå. Ja. Er det hårdt? Ja, lidt. Det er besværligt terræn. Wow, og der ligger vand mange steder. Jeg tror, det var i 92 brand eller sådan noget. Ja. Og så alle de her, de er bare faldet naturligt. Ja, det er ikke. Du kan se det. De har rodet en masse. Ja, de er ikke faldet. Ja.
udmærket. Det er grund til. Jeg kæmper mig i hvert fald igennem. Skal vi sidde her og holde bil? Ja. Det er rart. Jeg har fået et sår på turen. På fingeren der. Så jeg håber ikke, at Ellie kan lukke blod. Nej. Så kan de måske få færden af mig. Jeg kan faktisk huske en gang, jeg så sådan en udsendelse, hvor de lavede en dyrefilm med bjørne. Ja. Så var der kvindelige assistenter med i filmen. Og men når det hed menstruation, så kunne de ikke være på. Er det rigtigt? Det kunne bjørnen lugte, og så var de bare ikke til at få væk fra de kvinder der. Nej, ej hvor vildt. Ja. Men det har jeg ikke, så jeg håber ikke, der er nogen bjørne eller Ellie, der har den sandt. Nej, det tror jeg, men det tror jeg ikke Ellie har sådan. Det er værre med de her elfluer, der bliver ved at klistre sig til mig. Mm. Ja, det er godt, du har fået nettet på. Ja. Men ellers, jeg synes, det er rigtig flot, men nu er det selvfølgelig lidt kedeligt lys i dag. Altså med de døde træer. Ja. Men du kan se det hele, altså de planter ikke. Her planter de ikke træerne igen, de kommer bare op i sig selv. Ja. Jo. Er vi snart ved det sted, hvor vi skal sidde? Ja, det er 300 meter måske. Okay. Skal vi gå videre? Ja. Så sidder vi oppe på pladsen, hvor min onkel så Ellen sidste år. Og det er så her, vi håber at se den i år. Vi skulle meget gerne gå hjem ved landskabet. I morgen vil vi prøve at rykke endnu tættere på. Henad mod stenen lige fremme. Cirka halvvejs ind mod den. Så vi kommer endnu tættere på. Der hvor den formodentlig dukker op. Karl er fast besluttet på, at vi nok skal se Ellen på et tidspunkt. Han har masser af tålmodighed. Det er nok lidt en anden historie med mig. Vi har endnu ikke set noget, men planen er, at vi i morgen skal ud en time før solen står op. Så vi må væbne os med tålmodighed og stadigvæk tro på, at det nok skal dukke op. Hvad synes du ellers om det? Skal man have bare tålmodighed? Ja. Men indtil videre har det ikke været så slemt. Okay, det er godt. Jeg gruer mere for, hvis det bliver koldt i morgen. I morgen tidligt, der kan det godt blive lavet. Så der skal jeg virkelig rystes op med endnu mere varmt tøj. Ja. Nå, jeg tror, vi slutter nu. Ja. Vi kan altid lige kigge ud over, når vi er klar til at gå. Ja. Nu er det så blevet dag 2 her på stedet, hvor vi håber at se elgen. Vi rykker lidt længere frem mod den sten, jeg optagede i går. Det blæser kanon meget i dag. Kæmpe ulempe.
Bjørne, hvor jeg overnattede i sådan et gammelt skjul. Der er sådan noget, der er nærmest pindebrænde, hvor der var store vindueshuller, hvor stoffet var revet i stykker der fra vinduerne. Og det er sådan noget, hvor de fodrer bjørnene, smør og søde sager på stammerne, og så kommer de om aftenen. Og så det var om sommeren, så det blev ikke rigtig mørkt, men midt på natten, der lagde jeg mig til at sove. Og så var aftalen, at så skulle guiden komme ind mig om morgenen. Og så vågnede jeg ved, at det skrabte på den dør til skjulet. Og så tænkte jeg, ej, hvor pokker man, nu har jeg sovet over, nu skal jeg bare samle mine ting sammen i en fart. Så kiggede jeg lige ud af vinduet, og så stod der 2 bjørnunger og skrabte på indgangsdøren. Ja. Og de var så små, de kunne nemmere hoppe ind igennem de der glughuller. Og så da jeg kiggede ud af den anden, på den anden side af skjulet, stod deres mor derude, kæmpe stor. Helt tæt på. Så sad jeg bare helt stille. Men så lavede en lyd, moren, og så forsvandt ungerne sammen med hende. Det var rimelig nervepirrende. Det var pæneheldigt. Ja, det ved jeg ikke. Jeg tror... Så var du blevet morgenmad. Nej, det tror jeg ikke. Altså, der er jo masser, der besøger de skjul der hver eneste år. Ja. Og jeg har ikke hørt, at de skulle have haft problemer. Nej. Men altså, da jeg var deroppe, allerførste dag, der løb vi også ind i bjørnemoren med 2 små unger. Ja. På vej fra skjulet. Ja. Og ham guiden, som var vant til bjørne, han vendte bare om på en tallerken og sagde, back ups, turn around. Nej. Og så gik vi, eller jeg kunne ikke se noget. Eller jeg havde ikke set bjørnen, så han virkede sådan lige før lidt af panik. Ja. Så bliver man også selv, så får man også selv som spaghettiben. Kan du holde varmen? Ja, sådan der. Det går. Var det kl. 10, der skulle komme sol? Ja, men det ser ikke ud til, der rigtig kommer noget. Det skulle blive med at blæse, ikke? Jo, 8-10 meter i sekundet. Det er ikke så godt med den her nordøstenvind, fordi at, typisk når det blæser fra nord, så er det en kold vind, som det får dyrene til at holde sig lidt mere ind i skoven, hvor der er læ. Det var alligevel vildt, at jeg kunne sove på den her sten. Ja, det var godt, vi fik lidt mere luft i sædeunderlaget. Ja. Det var en lille smule kikset, ikke at puste op. Ja. Ja. Det er de små ting, der sker. Mm. Hvad vil være det vildeste, der kunne ske herude? Altså herude, vi sidder nu? Ja. Altså jeg tror, mit drømmescenarie, det ville være, hvis der kom en helt ned i enden. Hvis der så kom en elko gående med sine 2 kalve, og så er det så fuldt så, Skånes største eltyr. Hvis den så fuldt i hælene på dem. Ja. Det ville være suverænt. Altså det er, på den her årsted, der kan man være heldig at se det, man kalder elfamilien. Det vil sige ko og kalve og tyr sammen. Og en stor tyr. Ja. Senere, måske hen i november, der kan der også gå en lille tyr sammen med koen, men det er spørgsmål om det er en tidligere kalve, eller hvad det er. Ja. Og hvis der så kom en tyr, som var, lad os sige, samme størrelse som eltyren, der fulgte hælen på den, og hvis de kom op og slås, det tror jeg, det vil nok være det ultimative. En rigtig herrefight. Ja, det kunne jeg godt tænke mig at se. Ja. Går det vildt for sig, eller hvad? Ja, det tror jeg, men jeg har aldrig nogensinde set det. Altså, men jeg tror ikke, det er så tit, det sker, fordi at det er jo så rationelt indrettet, at de ser jo hinanden an, og den, der er underlegen, den vil jo hellere stikke af, end at begive sig ud i en kamp, som i værste fald kan koste en livet, ikke? Jo. Og så ellers koster det en masse energi, og den kan også blive skadet. Ja. Jeg ved faktisk ikke, hvor Karl er henne lige nu. Men det er blevet min dyrebarste opgave at holde øje med, om der var nogen elge, der skulle vise sig. Og også få det på film. Det er med at registrere enhver bevægelse. Karl bevæger sig lige nu rundt inde i krattet, for at se, om der skulle være nogle friske ellorte. Og for at se, om han kan få øje på nogle fejetræer, som elgene har brugt for nylig. Der har vi skjulet.
Det falder meget godt sammen med resten af terrænet, altså græsset og bladene. Vi vil se Tanne stikke hovedet op. Karls camouflage er meget nyttig, men alligevel registrerer elgen, hvis den bevæger sig. Så hvis en elg skulle dukke op, så kan den stå musestille, for at den ikke vil registrere hans tilstedeværelse. Ellers går han meget godt hjem med landskabet. Området her er meget sumpet, og der ligger store vandhuller. Prøv at vise det. Og de vandrestøvler, vi har på, er ikke 100% vandtætte, hvis man vader ned i sådan et. Så derfor er det vigtigt ikke at blive for våd, hvis vi skal sidde stille længe, uden at blive kold. Grunden er dog meget usikker, og han ser ud til at have møgebesvær med at komme frem. Jeg tror, det var dig, der skulle hen og kigge på fejltræet. Hvorfor? Ja, det var lidt bøvlet at komme derhen og tilbage. Men jamen, der er overhovedet ingen friske fejringer på træet. Det er noget for os. Ja, for sidste år. Det er helt mørkt. Nå. Og det samme med det, der hælder derovre. Det tyder ikke godt. Nej, så enten er den kommet nu, ellers findes den ikke mere. Ja. Ellers er den blevet forstyrret af et eller andet. Ja. Så er den trukket længere væk, så... Det er jo ikke så nemt. Hvor er den så hen, ikke? Jo, det er det. Hvor kan den være løbet hen? Men jeg tror i hvert fald, at... Jeg tror, vi prøver et andet sted i aften. Ja. Og så tager vi et lidt mere tilgængeligt sted også. Ja. Fordi at... Altså, det er lidt surt at gå ud, og i går aftes skete der ikke noget, og her i morgen skete der heller ikke noget som helst. Vi prøver et nyt sted. Ja, det tror jeg. Og så i morgen, så går jeg stedet her igennem. Altså, det er jo kæmpestort. Det er sådan en zone, eller sådan en randzone ud til Højmosen, der er kæmpestort, sådan fladt terræn, hvor der er fuld af lyng, hvor urfuglene spiller. Og det vil jeg så prøve at gå noget af det igen, og se om den måske er trukket længere væk. Altså, vi hørte jo før, at der var lidt larm op fra et torp, der ligger inde i skoven, hvor de arbejder, og det kan være, at hvis de har arbejdet hele sidste uge, så kan det også være lidt irriterende at være el. Ja. Vi skal nok ind i skoven igen så. Ja. Og så have vores ting på. Ja. Skal jeg gummistøvle på? Er du fryser du? Nej. Altså, de er ikke varme mere i hvert fald. Men det er vist på tide at vende tilbage, ikke? Jo. Nu er vi så på vej hjem, og vi tror ikke på, at Ellen er deroppe. Min onkel er ret skuffet. Men i aften tager vi så hen et nyt sted. Nå. Ja, nu kan jeg godt kende det. Prøv at se der. Der kan du se, hvordan elgen har faret barken af træet der. Måske for at fare basten af sin horn. Ja. Eller måske for at bare markere. Nå. Ja, men det mangler. Men altså, det er fra sidste år. Det skinner slet ikke. Altså, ellers ville det have været helt lyst, hvis det havde været en ny fejning. Okay. Og sådan, samme farve havde de fejninger op på et sted, hvor vi håbede, at elgen kom. Ja. Så det tyder ikke på, at den her... De er ikke lavet for nylig, de mærker der? Nej, de er fra sidste år. Det er helt sikkert. Okay.
Ja. Så lad os gå videre. Ja. Her til formiddag har jeg fået lov til at sove længe, mens Karl er stået tidligt op for at tage ud på en ret svær opgave, nemlig vores sidste chance for at finde og filme Skånes største el. I går aftes på hjemturen så vi dog en mindre eltyr, men det var simpelthen blevet for mørkt, og den stod et stykke ind i skoven, så vi nåede desværre ikke at filme den. Jeg er dog glad for, at jeg har set en el på den her tur, også selvom det måske ikke var Skånes største, men jeg er spændt på at se, om Karl måske har fået den på film. For hvis den ikke har, så har jeg måske svært ved at se, at den her film rigtig kan blive til noget. Nå, nu kommer han vist. Hej. Hej. Hvad så? Ja, altså jeg har gået rundt i området omkring, hvor vi sad i går. Og der er ikke noget som helst, der er ikke nogen friske spor af elge, altså hverken elgelorte eller kloveaftryk. Så jeg tror simpelthen ikke, at elgen er kommet hen til det her område nu. Nå. Så jeg er ikke så nedtrykt som sidst, eller som i går, hvor jeg begyndte at føle mig rimelig sikker på, at den var død på en eller anden måde. Ja. Enten skudt eller Fordi vi hverken fandt. Ja, fordi der ikke var friske fejninger. Ja. Så det jeg håber, det er, at de er kommet nu, og jeg prøver at tage op om en uge igen, og så ser jeg. Ja. Jeg kan prøve at starte med at se det ud som om, at der er friske fejninger. De steder der, hvor vi har set de gamle fejninger. Ja. Så, det var lidt en skuffelse. Ja, det var det. Jeg var ret sikker på, at vi ville finde den, men altså det var 2 dage senere. Det var den 30. september sidste år, jeg så den. Så, og det er så den 28. i dag. Ja. Men der var meget frisk lort sidste år. Så, men altså, jeg prøver, og så må se. Men sådan er det, når man er ude og fotografere og finde dyr. Men der er ikke noget, der er givet på forhånd. Og det er også noget af det spændende ved det, faktisk. Ja. At du ved ikke, hvad du får i kassen, eller om du får noget i kassen. Vi har jo ikke fået ret meget. Vi har ikke fået ret mange dyr i kassen. Vi har mest fået film og det må man sige. Ja. Men er det det, der fascinerer dig mest, eller hvad? Jamen, jeg synes, det er meget spændende, at man ved ikke, man kan ikke rigtig købe sig til et givet resultat. Nej. Og man kan hele tiden forbedre sig også. Man lærer hele tiden noget nyt om dyrene, og man lærer også noget nyt om, hvordan er det bedst at bruge kameraet, og hvordan er det bedst at lave camouflage og skjul og sådan noget. Og nærme sig dyrene, og hvor er dyrene henne i det hele taget. Og det var vi så ikke så... Nej. Eller det var jeg ikke så god til den her gang, kan man sige. Samtidig er det jo meget fred og ro, men når der så er dyr på, så er det rigtig spændende også. Så det er både fredeligt og roligt og meget spændende, synes jeg. Ja. Så det er noget af det, der virkelig tiltrækker mig. Ja. Nu skal vi hjem. Vi har desværre ikke mere tid heroppe. Vi fik desværre ikke Skånes største el på film, og vi fik heller ikke filmet nogen andre elge. Men Karl giver det jo en ny chance i næste uge, hvor han måske får Skånes største el på film. Skal vi afsted? Ja, lad os gøre det. Okay. Ja. Nå, så kom solen så nu. Nu er jeg kommet hjem igen. Det lykkedes heller ikke for min onkel at finde elgen på egen hånd. Jeg synes dog, at der skal være elge med i en elfilm, så her kommer et par billeder, som min onkel tog sidste efterår af Skånes måske største el. Vil du gøre det? Jo. Så det må ikke være stift. Nej, men det er svært. Det er ligesom eksamen eller sådan noget nærmest. Nej, det er det overhovedet ikke. Jeg ved jo ikke noget. Nej. Gør den? Ja. Okay.